dag har vi en lineær vækst, og vi har lavet en lille intro for at forklare vores senere redegørelse af lineær vækst. Vi har lavet en lille skitse. Det kan vi se her, vi har en graf, en lille sød graf, vi har lavet her, i forhold til vores formel, som er lineær vækst. Den lyder som følgende: y er lig med ax plus b. Jeg har skrevet, inden på det også graf, vi har skrevet a og bn. Vi har a her og b her, og vi vil lige forklare. Derfor vi så ikke har skrevet y og x, er fordi, at det sådan set bare er et random punkt på vores rette linje, som I kan se her. Hvis vi starter med vores a, som I kan se her, så er det her altså vores hældningskoefficient. Det vil altså sige, at når vi går 1 ud, som jeg har skrevet her, 1 ud på x-aksen, så går vi et vist antal op på y-aksen. Vi går ikke altid op. Hvis der stod y er lig med minus ax plus b, så kunne vi også godt gå ned, fordi så vil den rette linje se sådan her ud. Så vil det altså gå nedad. Den vil falde. B har vi skrevet, fordi det er skæringen i y-aksen. Jo, tusind tak, Elias. Vi vil virkelig gerne lave noget omkring den her ligning, fortælle og bevise for det her. Derfor starter vi ved 3 punkter, vi har. Vi har først, antager vi, at x1 og y1 og x2 og y2 er punkt på en ret linje, en lineær vækst. Og derefter har vi vores påstand på, at a er lig med y2 minus y1 og divideret med x2 minus x1. Og nu vil vi så bevise det. Og jeg har startet med at lave en positiv positiv graf. Vi har tegnet en ret linje, en lineær vækst, og derved så skal vi påvise det her, ligning her. Vi starter med at gå 1 ud, som Elias også fortalte, 1 ud af x-aksen, og 1 op af y-aksen. Så laver vi her en trekant, 2 trekanter, 2 retvinklede trekanter. Kan jeg det for eksempel vise her. 2 retvinklede trekanter. 2 retvinklede trekanter. Hvor at vi så skal finde ud af, hvad er de forskellige sider og sådan noget der. Så vi starter med at sige y2 minus y1. Så får vi altså den her side i stedet for den her side. Får vi den her side. Og det er så skrevet op her. Så dividerer vi af for at finde den her side. Har jeg også skrevet op her. Og så får vi altså vores konstant. Det samme gør vi med x. Vi har x her og x her, så vi siger altså x2 minus x1 for at finde den her side i stedet for hele siden. Og så dividerer vi altså med 1 for at finde den her side. Og igen, det har jeg skrevet op her, og igen bliver det en lig med konstant. Vi har så sat det op med hinanden for at få vores ligning og bevis. Så vi har sagt y2 minus y1, som vi har heroppe, divideret med a, lige med x2 minus x1, som vi begge to giver en konstant, så vi antyder, at det er det samme. Så ganger vi vil gerne have a isoleret, så vi ganger på begge sider med a. A her ganger y2 minus y1 ganger med a, og x2 minus x1 ganger vi også med a. Så får vi altså til at se ligningen sådan her ud, som vi har bevist af vores ligning. På den måde har vi bevist det. Men jeg vil også allerede gerne nu, så nu har vi altså bevist, at ligningen er her. Bevist. Så har vi altså bevist vores nummer 2 her. Nemlig. Og nu vil jeg gerne bevise så, hvad så en negativ er. Det er en lidt sværere proces. Så vi starter her. Den ser sådan her ud. Det er den negative hældning. Den negative hældning nemlig. Så vi starter med her. y1 minus y2 divideret med minus a er lige med en konstant. Og samme har vi gjort her. Lidt det samme som vi gjorde før. x2 minus x1 divideret med 1 her for at få den her side. Lige med også en konstant. Vi har bare byttet det rundt. Og at y1 og minus 2 og y1 minus y2 er også byttet rundt. Nu vil vi så gerne have det her til igen at være vores bevis. Så og vi har fået det til minus a, fordi det selvfølgelig er en negativ hældning. Så nu vil vi gerne få det her til det. Det vi gør, det er så, at vi tager minus 1 ind begge steder i vores y1 minus y2 minus a, for at det så bliver et positivt tal. Det kan I så se, at vi har gjort her. Lige her. Kan I tage lidt med op? Ja. Har vi gjort her. Det kan jeg godt se. For så at få det til det her. For nu har vi så gjort det helt positivt.
Men alligevel står de her to forkert jo. De står ikke rigtigt, som vi har i vores bevis her. At det er y2 minus y1, ikke det modsatte. Derfor bruger vi bare brøkregnereglen, at vi sagtens kan bytte om på tingene. Bytte om på tælleren. Og derved kan vi så altså få y2 minus y1 divideret med a lige med konstant. Så gør vi lidt, så har vi altså gjort det samme nu, som vi er kommet derhen til, som vi gjorde før. Så nu har vi altså, sætter vi altså de her to ting op med hinanden, så vi tager x2 minus x1 divideret med 1 lige med y2 lige med y1 minus y1 divideret med a. Og nu vil vi igen have a til at stå alene, så vi ganger med a på begge sider af lighedstegnet, så vi ganger her. Vi ganger a på den her side, og vi ganger a på den her side. Derved får vi altså a parentes x2 minus x1 lige med y2 minus y1. Det vi nu mangler er at isolere a fuldstændigt, så vi dividerer med x2 minus x1 på begge sider og på begge sider. Så vi ganger her. Og til sidst får vi altså det vi havde før. A lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Som er den samme, som vi snakkede om før. Så nu har vi altså bevist, at både som negativ og positiv har vi bevist, at den her ligning skal bruges.